Nu skal vi have nogle dejlige timer her i idrætscenteret. Vi er jo tilbage igen nu her med pensionisternes julefrokoster 5., 6. og 7. december. Og det kommer simpelthen til at foregå her i denne her bevægelseshal, hvor der bliver pyntet fint op, og der kommer hyggeligt lys, og der kommer rigtig god stemning. Og maden den kommer fra Ole Kok i år, som simpelthen stiller med alt den gode traditionelle julemad, vi kan drømme om. Der kommer, som der plejer heldigvis, en tale fra borgmesteren, og der kommer selvfølgelig Allan Sten, der er vores kapelmester. Så kommer der noget underholdning, vi skal synge nogle sange i fællesskab, og så skal vi simpelthen bare hygge os og fejre det snart af jul. Billetterne dem kan man købe på kulturium.dk, så det er netbaseret, og man kan også gå ned i Kulturium, som er sød at være behjælpelig med at sælge billetter derfra. Og det kan man gøre til og med på mandag den 27. Så der er stadigvæk nogle dage at løbe på, så I kan alle sammen nå med. Vi glæder os simpelthen til at se alle jer pensionister til nogle gode dage her i idrætscenteret. Og vi er glade for, at vi er tilbage, og vi er kommet for at blive. Okay.